Velkommen til City Parkeringsservice. City Parkeringsservice er et dansk ejet parkeringsselskab, der startede i 1999 og som i dag har mere end 75 ansatte, der opererer i de 30 største byer i Danmark. Hovedkontoret ligger i København, og vi har regionskontor i Aalborg, Aarhus, Odense og Roskilde. City Parkeringsservice tilbyder Danmarks bedste løsninger inden for parkeringskontrol. Vi udfører bemandet og ubemandet parkeringskontrol i hele Danmark for både boligforeninger, ejendomsselskaber, private og erhverv, skoler og andre uddannelsessteder. Hos City Parkeringsservice er det gratis og nemt at blive kunde, for vi påtager os alle opstartsomkostninger ved en standardaftale. Dette indbefatter også produktion og opsætning af skilte samt trykning af parkeringstilladelser og gæstekort. Du får din egen kontaktperson, så spørgsmål, ændringer og rettelser sker med det samme. Et typisk samarbejde med City Parkeringsservice kan opsiges fra dag til dag. Vores samarbejdsaftale binder dig ikke, men vi håber, at vores service gør. Vi ønsker at yde den bedst tænkelige service. Derfor har du som kunde mulighed for at få annulleret en afgift. Vi besøger pladsen flere gange dagligt, og du får et vagtnummer, som kan benyttes til at anmelde en ulovligt parkeret bil, og vi er på stedet inden for en halv time. Alle vores vagter er veluddannede inden for området, og du er ikke i tvivl om, at vi er til stede, da alle bærer uniform og tydelig identifikation. City Parkeringsservice leverer mange fleksible løsninger. Det er dig, som vælger og bestemmer. Mulighederne er mange, og vi har dem alle. Tag kontakt til en af vores regionschefer for at høre nærmere om en løsning til dig, eller skriv en mail til kontakt@cityparkering.dk.